Lige nu er det et godt eksempel omkring diskussionen om uran, hvorvidt vi skulle tage afstemning om det eller ej. Fordi Naalakkersuisut, de vil ikke have en afstemning om uranspørgsmål, hvor opposition siger, det vil vi gerne. Fordi det handler om borgernes rettighed. Det er dem, der skal afgøre, hvorvidt vi siger nej eller ja til uranspørgsmål. Det er sådan nogle ting, vi tager op til diskussion. Det betyder ikke, at vi holder med oppositionen eller regeringen. Det betyder bare, at vi som medier skal tage sådan nogle diskussioner op. Et andet eksempel, der kommer hvert år, det er, hvorvidt vi skal betale skat eller finanslovsspørgsmål, der tages op. Hvordan er finansloven lagt? Er der uddannelsesstøtte, man kan regne med? Eller er der penge til nogle projekter? Eller i det hele taget være interesseret i, hvad er finansloven for i år? Og hvordan skal vi diskutere det? Det er sådan nogle ting, vi tager op til diskussion. Og det skal samfundet være med til at diskutere. Fordi de betaler skat, fordi de har stemmeret, og fordi de skal være med til at køre samfundet. Om det er svage eller store.